Fanger en rødspætte. Pas på, den har et lille våben, der sidder her på siden. I kan godt se, at den sidder her. Hvis man trykker igennem, så sidder der en lille pik her. Den pik, den kan man altså stikke sig på, og det kan gøre rimelig ondt. Så tag derfor, før I går i gang med noget som helst andet, tag en saks og få klippet den her pik af med det samme. Den er død irriterende, og I kan godt få rimelig mange smerter ved at stikke jer på den. Når rødspætten den skal fileteres eller skal ordnes, så den kan komme i fryseren, så ligger der et meget stærkt ben her. Det skal altså knuses. Og der er en blød side, og der er en hård side. Og den hårde side, det er der, hvor vi har kødet, og det er derfra, vi skærer. For vi skal have alt det bløde ud af rødspætten, inden vi fryser den ned. For alt det bløde, det er nemlig indvold, og alt det rødspætten, den har spist i løbet af de sidste par dage her, som den ikke har fået, som den er ved at få fordøje. I kan nok se, at det er jo noget dejligt kød, der ligger her, og det er altså det, der er så værdifuldt ude i forretningerne. Så det er altså den fordel, man har ved at have et godt fiskekort, eller have et fiskekort og finde et godt sted, hvor man kan fange sine rødspætter. Og her, der giver det faktisk sig selv. Der er simpelthen bare om at tage ved og mene det, og så trækker man stort set alt ud af fisken. Her har vi alle indvoldene. De bliver smidt op af en pose for sig. Men altså, her har du fiskens indvold, og det er det hele det handler om at få trukket det ud hurtigst muligt.